Hej så igen alle sammen, og velkommen til episode 2 af min dag på Dansk Lepex server. Og jeg lægger selvfølgelig et link i description igen, hvis I vil have et. Og så var der også lige en anden ting jeg skulle sige. Jeg har lavet en ny side på Facebook. Den lægger jeg også et link til. Og ja. Så skal vi lige her ind. Det er ikke den der. Der. Kom så. Og sand og grab. Så skal vi have flint ind der. Og den der. Og den der. Vi kul der. Noget bogjob. Se hvor mange diamanter har vi. Jeg har 10. Og der er 2 på. Det var ikke så mange. Ja. Lad os gå ned og mine lidt, mens det bliver færdigt det der. Ding, ding. Uden at dø i dag. Det var tæt på. Lige 2 sekunder. Skal lige gå under. Sådan. Der. Så kan jeg se hvor lang tid jeg er optaget. Og nu obsidian der. Gider ikke til at hakke. Nej. Ja, ikke. Løbe. Skal vi spise? Men jeg ved ikke. Jeg havde tænkt lidt på at livestreame noget Minecraft i aften. Det må I skrive i kommentaren om I vil. I en kommentar om I vil det. Om I vil se det, eller om I vil have det. Jeg ved egentlig ikke mere, hvad jeg skal snakke om. Men i hvert fald, det her det er så episode 2 af min nye serie. Og der kommer også en ny episode af Waves-serien her i dag. Skal bare lige have tid til at gøre det. Undskyld, jeg ikke lige siger så meget, men jeg ved bare ikke rigtig lige, hvad jeg skal sige. Men jeg siger noget en gang imellem i hvert fald. Der var redstone der. Jeg ville hellere have haft det, hvor diamant var. Jeg ser, om der kommer andre på serveren. Jeg ser nok. Der er noget mere der. Hvad er det? Så skal vi lige grave her, så vi kan komme op. Puha-da-da-da-da. Du. Og I må undskylde, hvis jeg måske siger af en gang imellem, men fordi jeg næsten lige kom hjem fra skole, og vi spillede volleyball og fodbold, og jeg ved ikke hvad, til idræt, så ja. Hey, læg. Der var diamant der. Belejligt. 2, 3, 4, 5, 6 diamant. Sådan der. Nå, skal vi den her vej. Så kan vi grave ned her. Der var mere lava, det skal vi ikke lige ind til.
se hvor langt det går. Det går helt derind. Og så, oj, nej. Jo. Der var et eller andet, der faldt ned i lavaen. Pis, så døde vi. Lort. Nå, så må vi lige skynde os ned efter det igen. Dø skelet. Hvor fanden kommer det fra? Dø nu. Pokker da, dø. Ja. Shit, det var tæt på at døde der. Kom så for pokker da. Skynd mig ned efter de ting. Jeg håber ikke det var nogen af mine diamantting. Eller om det var mit diamant der faldt ned i det lava der. Jeg ved faktisk heller ikke lige hvad der skete før jeg faldt ned i det. Jeg trykkede næsten ikke engang på knappen. Nå, så må vi bare skynde os ned efter tingene jo. Ja. Altså. Jeg må undskylde hvis de lige skrættede lidt der, men jeg rettede lige på min mikrofon. Så jeg kan se at jeg ikke har ret meget tid tilbage til at optage i, så jeg skynder mig lige ned efter mine ting, og så gør vi lige færdigt. For pokker der er langt derned. Hold da helt kæft. Håber jeg når at komme derned, inden jeg ikke har mere tid tilbage. Løbe. Hoppe. Og løbe igen. Hop, for pokker der. Gå. Au. Jeg mistede jeg lige liv af der. Nej. Nå. Så det vil sige, når man brænder, så skal man bare løbe for, at det hurtigere går væk. Fedt. Her var min ting. Ja. Nej, mit diamant. Mit diamantsværd. Nej, mit diamant, og så det diamant, der var der. Nej. Det diamant, jeg lige havde fundet. Nej. Ja. Nå. Så må vi lave et nyt diamantsværd. Og finde noget nyt diamant. Så havde vi altså lige fundet 6 diamant. Ja. Hvorfor TP'ede jeg så ikke bare? Men hold kæft, mand. Nå. Ja. Det må I så undskylde. Det var så ikke de... ja. Så er der diamant der. Fedt. Skal vi lige se her rundt om. Ja, vist det. Så er der mere diamant der. Skal vi se her rundt om. Der er mere lava. Det var der så kun lige der. Så. Og der er 2. Og der er 4 diamant der. Og det er da bedre end ingenting. Så fandt vi lige 4 diamant til slut. Nå, men jeg slutter videoen her nu. Så vi ses YouTube. Lev en kommentar. Subscribe, hvis I vil det. I må også vote, hvad I vil. Skal vi se lidt her. Så siger vi farvel. Hej YouTube. Peace out.